sådan her, og ser en solnedgang ude, hvis nogen af jer ikke har set sådan en før. Det er fantastisk. Hold kæft, en smuk aften. Wow. Det er den 12. juni 2012. Og lige om lidt, så byder der et ordentligt plask, og så går solen ned. Det er fantastisk. Og det savner jeg, når jeg bor inde i min lille lejlighed. Derfor har jeg bare brug for at komme ud og sejle. Og føler mig så lykkelig. Og det bedste er, når solen går ned, selvom solen er væk, som den er lige om lidt, du kan se. Husk at lytte efter plasket. Der var et lille forplask. Det bedste er, at når man så kigger over mod Sverige, så er der de samme farver. Det er så smukt. Så er den væk. I hvert fald over trætoppene. Så nu slutter jeg min lille film. Jeg håber, du har haft en god aften. Det er fantastisk det her. Sælger vi!